Novak Djokovic er stort set altid kæmpe favorit, uanset hvem han stiller op imod, og han er også kæmpe favorit mod Gael Monfils, når han i aften spiller semifinale ved US Open. I april 2004 mødte de her to herrer hinanden for første gang. Der vandt Monfils. Siden har de spillet 13 opgør mod hinanden, senest i juli. Djokovic har vundet dem alle. Så det er lidt svært at gå uden om serberen. Men omvendt, så har han stort set ikke spillet tennis på vej ind til semifinalen. Han har været helt utrolig heldig med at møde folk, der trak sig med skader. Så vi har ikke rigtig set, hvor han står henne i øjeblikket. Selvfølgelig ved vi, at han er god, men er han også på toppen af sit game? For det må man sige, at Monfils er. Han er blæst i semifinalen, uden at have afgivet et eneste sæt. Så han er sprængfuld af selvtillid, og så kan han altså mange ting med en catcher. Han har taget sæt for Djokovic i fire af deres seneste seks møder, og tilbage i 2014 var der jo heller ingen, der troede et hak på, at Nishikori kunne vælte serberen. Sidste år var der ingen, der troede på, at Vinci kunne slå Serena Williams ud af semifinalen. Der var heller ikke ret mange, der troede på, at Pliskova kunne slå Serena Williams ud af semifinalen i år. Så jeg har valgt at tage chancen på dagens høje odds på Monfils med 1,5 føring i sæt. Det giver odds 3,70. Så er vi dækket af ved Monfils sejr eller ved Djokovic sejr i en lang femsætter. Det kunne også være underholdende. Det var alt for nu. Vi ses i morgen.